Hey, Thomas Ratzak her. Vil du med på en rejse til Afghanistan og Irak, hvor jeg gjorde tjeneste i over 2 år som jægersoldat, så kom med til mit foredrag hos Chico. Det er også et foredrag om realisering af min drøm fra en usikker knægt med et lavt selvværd til den dag, jeg stod med den bordeauxfarvede baret på hovedet efter mange års pinsler. Så jeg håber, vi ses til foredrag hos Chico. Kan du have en god dag? Hej.